Jo, jeg skal fortælle lidt om fotosyntesen og respiration. Hvad er fotosyntesen? Fotosyntesen er uden tvivl den vigtigste biologiske proces på vores jordklode. Sat på spidsen kan man kun sige, uden fotosyntese vil der ikke findes noget liv på jorden. Fotosyntesen er den proces, hvor lysenergi fra solen indfanges og omdannes til en energiform, der kan udnyttes af levende organismer. Processen udføres af grønne planter, alger og nogle få bakterier. I selve fotosyntesen-processen omdannes kuldioxid og vand til sukkerstof og ilt. Processen drives som nævnt før af lysenergi fra solen. Den omdannes til kemisk energi og indbygges sammen med kulstof i sukkerstoffet glukose. Ilten udskilles nærmest som et affaldsstof, et meget vigtigt et kan man sige, og på billedet her i videoen viser det formlen for fotosyntesen. Det lyder H2O plus CO2 plus solenergi lige med C6H12O6 plus O2. Og lidt mere pædagogisk kan man sige vand plus kuldioxid plus solenergi lige med glukose plus ilt. Fotosyntese kan kun foregå i planter. Respiration er en proces, der foregår både i dyre- og planteceller. Den foregår i cellens mitokondrier, der spaltes glukosen under iltforbrug til kuldioxid og vand. Ved respirationsprocessen overføres energien i glukosen til ATP, der kan udnyttes, når planten udfører et arbejde, såsom at optage næringsstoffer gennem roden. Hos mennesker siver kuldioxiden fra cellerne ud i blodet og til lungerne, hvor vi udånder den. Vandet indgår i kropsvæskebalancen og kommer ud som sved, som urin via nyrerne eller udåndes. Formlen for respiration ses her på billedet. Den lyder C6H12O6 plus 6O2 plus 30 ADP plus 30P, som er lige med 6 CO2 plus 6 H2O plus 30 ATP. Og for at sige det lidt mere pædagogisk, så er det glukose plus ilt plus kuldioxid, som er glukose plus ilt, som er lige med kuldioxid plus vand og energiet til opbygning af ATP-molekyler, som så bliver til 30 ADP plus 30P, som er lige med 30 ATP. Respiration foregår hele døgnet rundt, som er lige med 24/7, og der er ikke nogen pause.